2049. Indespærret på et plejehjem for afdankede berømtheder, forbereder en af dansk comedys gamle kæmper sit nye one-man-show. Hans navn er Jan Gintberg. Du kan godt, Jan Gintberg. Der er mange, der siger, at man har en 40-årskrise. Men når først man har prøvet 90-årskrisen, så får man noget livserfaring. Man får hår i røven. Og det er det hår i røven, jeg kommer ud med på scenen. Gintberg kan se tilbage på en næsten 180 år lang karriere. Men bliver man aldrig for gammel til stand-up? Ja, det er sjovt, du spørger, for det bliver jeg også spurgt om. Hvad spurgte du om? Jeg kunne godt lide Tæsk. Jeg kunne godt lide år 2000 og den periode der. Tæsk, det var en stor tid. Jeg kunne godt lide Kasper. Det kunne jeg. Men jeg først man fandt ud af, at han var til drenge der, det kom lidt bagpå. Det slog mig sgu lidt ud af det. For helvede, der var damer i det. Efter mere end 16.000 jokes om Lars Løkke Rasmussen, er Gintberg klar til noget nyt. Men hvordan føles det at skulle gøre comeback? Comeback er aldrig et comeback, så længe man ikke er blevet erklæret død. Mange har sagt, at jeg lugtede dårligt. Jo, så. Men tempoet kunne de aldrig tage fra gamle Gintberg. Åh, det er sæt op, det er polskang, det er skægt, det er ballade, det er sjovt, det er satire. Du er lurtlejer. Vi er jo faktisk, der er jo ikke snak om comeback. Kig på dem, og Grafian, vi kan bare den sal op for slap. Det er der. Han er i Fønsby, for fanden. Vingsys. Det synes Bjerre. Der røg min hofte igen, din. Du kan spørge mig om alt. Også det med Helle Thorning-Schmidt. Jeg synes, hun var lækker, og vi knaldede, og det var én gang, og det var I ser og hør. Og så stoppede det derfra. Hvad fanden, hvad ved du egentlig om noget som helst, hva'? Hallo, kom her. Siger du stoppet til mig? Siger du stoppet til mig? Kraftedeme ikke kom og sige, at jeg skulle være stoppet. Så stopper vi bare det der optagelse, ikke? Hallo? Fanden, jeg synes, det er noget svineri. Jan Gintbergs store comeback-show kommer den 29. august. Info og billetter på fremtid.nu. Gintberg! Ja?